Halli, halløj, og velkommen til FlæskeGaming.dk, og velkommen til endnu en gang Minecraft. I de sidste par afsnit, der fik vi lavet denne fine Irongolem farm ved hjælp af villagerne, som vi hentede langt over på den anden ø. Det tog fandme sin tid, og jeg havde om min... jeg havde om min krig med at få dem transporteret over, men jeg fik det da gjort. Og den funker. Og vi har en villager hernede endnu. Det er en farmer, ham skal vi bruge til et projekt, vi går i gang med nu. Lige have nogle af de her ting hernede igen, så. Sådan der. Fordi nu skal vi... vi har to før ejen, det tror det... tror det kommer til at slå til, men vi skal lige... vi skal til Nether. Og så skal jeg have et stykke iron, har jeg ikke det? Har jeg ikke et stykke? Jo, det har vi der. Bliver flint and steel. Voila. Sådan der. Så skal vi lige have nogle andre blokke. Har vi ikke noget kobbelstål? Fordi så kan vi lige... kunne være, jeg skulle tage noget æde, inden han bliver alt for sur. Nå, jeg havde da nogle kartofler på mig. Vil du blive om med den spand der? Vi skal lige ned og have noget nederkort, så vi kan komme til at bygge det næste projekt. Hvor skal vi lave den her hen? Skal vi lave den et sted hernede? Ind i væggen, sådan lidt gemt væk. Og jeg har ingen faktor på mig, vel? Jeg har 7. Okay, det er fint nok lige til at stoppe med. Vi lige lave sådan en hulrum herinde, hvor vi så kan sætte den. Så står den da ikke i vejen og fylder os af grimme ud ovenpå. Godt. Se. 3. Op. 2 hen. 3. Op. Vi vil lige igen de der to. Oh fuck, hvor kom jeg nu hen? Vist ingenting deroppe, det håber jeg ikke. Whoop! Og fjerner vi lige... sådan der, så kan vi nok komme igennem. Wow! Prøv at se, om vi overlever hernede, altså. Jeg plejer altid at dø. Need to go deeper. Fuck you, Dennis. Nå. Jeg har lidt svært ved at se på min skærm. Jeg synes, det er lidt mørkt dernede. Men vi skal egentlig ikke have så meget. Okay, det gider den ikke opdatere helt vildt hurtigt. Hallo. Vi tager bare lige den her klump her. Og wow, vi har nok til det, vi skal bruge. Bare med at holde så gode venner med dem hernede, ellers så får du fandme problemer, når du skal stadig ind. Glowstone. Er der en mulighed for, at jeg kan komme til noget nemt glowstone, fordi så vil jeg hellere bruge det, end det jeg allerede har? Nej. Jeg tror, vi klarer os med det, vi har. Ja. Så tilbage det går. Downloading terrain. Du er væk. Sådan. Så skal vi lige ind og smide noget af det byller bag vi har i... Det der pøs vi ikke har på os, det pøs vi ikke har på os, det pøs vi ikke det, og det... Det er altid godt, det pøs vi ikke. Det der pøs vi ikke, det pøs vi ikke. Godt. Der behøver vi heller ikke, den skal i år. Ja. Sådan. Så det vi skal nu, det er jeg vil til at bygge. Jeg vil til at bygge meget. Jeg vil til at lave en automatisk wheat farm. Bare meget større end det der. Og så fuldautomatisk. Og det er det vi skal bruge ham
Farmer villig de har til herovre. Det er en farmer, ikke? Jo. Perfekt. Kan vi lige godt lide at komme ind igen. Godt. Skal vi bare finde et sted at bygge den. Jeg har min økse med, så kan vi lige lave lidt. Den bliver egentlig sådan halv stor. Vi kan godt bygge den her om. Den her side her om. Og nu har vi så den maskine stående her. Og bygge den derude. Jeg vil gerne have det lidt samlet, så vi prøver lige, som vi kan finde et sted. Herover og bygge den. Så der har vi den der opsamlerstation. Det der. Så tror jeg bare, vi fælder en masse træer her og jævner lidt jord og sådan noget. Der skal være plads til den. Det skal der. Det får vi jo. Det skal I tænke på. Det skal vi nok. Uno problemos. Vi vil bare lige have bladene væk også. Jeg skal i hvert fald huske at samle saplingsen op, for ellers løber vi tør for træ. Tidspunkt herude på øde ø. Sugarcanes. Hop. Dem kan vi godt sætte nogle flere af rundt omkring på en. Og der står det derhen. Godt. Væk med et lige skide blad her. Vi skal have jævnet lidt på jorden. Vi skal bruge en masse jord. Det gør heller ikke noget. Hej. Hej. Godt. Oh. Super. Se, nu har vi jo nede i det niveau med denne her, så vi skal. Hej. Det går ondt, gør det ikke? Det går rigtig ondt. Mere egen. Mange tak. Godt. Så skal vi bare have noget jævnt noget jord her. How to do that. Vi kan godt give dem lidt mere ud her. Vi skal bare have sådan at. Den der torsdag den fjerner vi lige. Vi skal bare have sådan at vi stadig kan komme op til basen. Uden at skal hele vejen udenom. Sådan. Okay, så. Jeg tror jeg har noget dødt. Læg det indenfor. Lige om jorden lidt her. Så vil jeg igen op inden. Det kunne jeg så ikke få lov til. Godt. Det er vist udmærket det der. Finder vi lige en vej op. Op til. Det er 5 meter langt. Vi skal have noget mere jord. Så render vi lige herom, fordi der, herom der er jeg ikke så meget, så der kan vi godt bare fjerne en masse jord. Selvom jeg nok har fjernet en del om af før i tiden. Jeg er så ved at blive mørkt. Jeg kan bare bruge en masse jord. Masse jord. Og hvad vi bliver nødt til at hente jord igen. Senere tidspunkt, for jeg tror ikke vi får nok. Men vi kan altid bare starte med at bygge. Det går noget tid før vi skal bruge døden alligevel. Så det er ikke så vigtigt lige nu. Nu er vi i hvert fald lige ind og sove, så det kan blive dag. Voila. We need to go deeper. Thank you. Så skal vi lige have en kartoffel.
Ops. Godt. Jeg har en masse cobblestone. Eller stone bricks. Det skal jo være pænt. Ikke bare være noget klut. Godt. Jeg vil egentlig gerne have dem bygget. Nu må jeg se. 2 år. Ah, 3 år i jorden. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Jo, det kommer til at flyve lidt godt nok, men og så skal vi have den bygget 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja. 15, 16, 17, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Og så skulle det gerne passe med, hvis jeg bare sætter en lige en herhen. Så skulle de gerne mødes. Væk med dig. Det er 3, det fjerner vi lige bagefter. Der var allerede en stik. Up! Var det bare blad? Nej. Det er et helt træ, der står i vejen. Fjerner vi det bare. Jeg kan komme med det. Sådan. Voila. Det kommer til at tage sin tid, det her. Men det bliver fandme fedt, når jeg først var færdig. Okay. Det går nok, at den er under Iron Farm. Iron Farm. Godt nok meget, vi skal bruge. Uover at have valgt at bruge et billigere materiale, men nej, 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 det skal se pænt ud. Hallo, der. Det skal ikke være sådan noget klyt noget, man ikke gider at gå og kigge på i længden. Nå, så var den stik færdig. Oh, det gik ikke særlig godt, det der. Da-da-da. Ja. Vi skal nok blive færdige på et tidspunkt. Sådan der. Så begynder vi bare heroverfra. Åh ja, åh, det var så også den stack. Puh, har vi hovedet nok? Jeg havde regnet på, at vi skulle bruge lidt over 5 hele stacks for at lave den her. Hvis vi ikke har nok nu, så kan jeg ikke finde ud af at regne mere. Det får vi se. Det skal nok gå. Ellers må vi bare ind og hente noget mere. Hallo. Det skal nok blive godt. Det skal nok gå hen og blive rigtig godt. Joppa. Sådan der. Vi er nok, hvis jeg så kunne lade være med at fejlplacere dem. Ja, det er godt sprog. Hey, hvad er det, jeg klager over? Godt. Skal vi lige op med, vi skal bare holde en stack her. Nu kæft, det gik godt. Og så skal vi lige i gang med at lave det næste.
Bare den der, anbækkelige, det kan vi godt lige lægge der, det kan vi godt lige lægge der. Vi har faktisk noget herovre, så er det samme. Var en mikrofon. Godt, så skal vi have nogle whales, og vi skal have nogle powered whales, og vi skal have dem der, de er så fine. Dem skal vi lige have lavet om først, så de virker. Hvem blev de af? Der var de, godt. Vi skal godt lave nogle flere fakler. I det, og så nogle sticks. Ja, det går nok. Super. Vi skal vist have lavet nogle flere whales, i hvert fald. How to do? Jeg skal nemlig også have lavet, altså, vi skal i hvert fald, prøv at ikke sætte dem. Det bliver for meget, hvis jeg putter den. Nej, det gør det ikke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Au. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvad? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Nu skal jeg til det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En der. Der. Voilà. Sådan det er. Sådan det er. Var det ikke sådan, det skulle være? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, der. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, der. Jo. Perfekt. Det behøves faktisk ikke. Gør vi? Nej. Så skal vi bare lige have fældet det træ, som allerede er fældet, men det er fordi, den hører til. Den tror, den hører til den stamme herovre. Pis. Nu lærer jeg kun op. Der er store træ der. Det kan man jo bare se. Væk. Jeg skal have plads. Jeg vil have masser af plads. Super meget plads. Jeg tror faktisk ikke engang, jeg får plads nok, uden at det, vi laver den. Må vi bygge den en anden vej ud. Prøv at godt bygge den her vej ud. Den her vej ud, og så den går den der vej herhen. Vi kunne faktisk så godt lave til, at den gik ned, og så i en tilt herned. Så det var i en samme niveau. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, der. Bum. Er det ikke bare det, vi gør i stedet for? Altså, bup. Kom chesten til at hænge herop. Så gør vi bare fjern lige den der. Sådan. Bær. Væk med den der. Sop. Godt. Er det ved at blive nat, eller er det bare fordi jeg står under den der, det er smørkt? Super. Så skal vi have lavet nogle flere whales. Det skal vi bruge en masse. Ja, til i hvert fald.
her nogen, men vi skal i hvert fald bruge nogle flere. Ah, det er ved at blive nat. Sådan. Sådan. Det er ikke sådan, man laver whales. Sådan der. Godt husket, Tobias. Væk meget plads der, væk meget plads der. Væk. Jeg tror ikke, vi har nok whales, men vi skal lige sove. Skal jeg også lige sove. Og vi skal lige æde. Momse. Voila. Udan. Og så hopper vi ned. Vi har dem skal vi også lige have sat. Inden vi kommer for godt. Åh, for satan. Og dem skal vi have sat. 1, 2, 3, 4, 5. Hvad så der? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og den sidste. 1, 2, 3, 4, 5. Godt. Super. Så skal vi lige have sat dem her. Og så kommer det sjov. Så skal vi til at... Jeg vil egentlig gerne have... At den der bygget først. Ind midt på sivet. Ja, jeg kan sgu da bare... Kan ikke godt finde ud af at lave den... Uden den i midten... Jeg tror det er cirka her til. Vi prøver. Så skal der bare sættes whales, mand. Tror heller ikke, jeg har nok i dem, jeg lavede. Jeg tror slet ikke, jeg har nok. Nej. Ikke connect der. Connect der. Fuck dig. Tak. Jeg har slet ikke nok, mand. Holy moly. Slet ikke nok. Lad nu være. Skal jo slet ikke. Vi får godt i gang. Sådan der. Det ser rigtig nok ud nu. Fordi det er så mange, vi går her til at mangle egentlig. Men vi bliver nok nødt til at gå tilbage og få... sand. Jeg tror lige, jeg går hoppe over. Hej med dig. Sådan der. Vi har kun 4 hejerne tilbage, mand. Jamen jo. Og vi har lidt der. Får vi 6 der. Vi har ikke noget mere. Shit. Jeg regnede ikke med, at jeg skulle bruge så meget. Der mangler fandme mange endnu jo. Au. Pis. Så kan vi nok ikke lave den færdig i dette afsnit. Under banen der. Yes. Jeg havde også lige regnet med at kunne. Så vi kunne lave det resten færdig i næste afsnit, men hvordan lavede jeg nu? Hallo. Tak.
hoppet ud af spil. Nå, det kan man jo bare se. Det er ikke alt, man kan få, som man gerne vil have det. Så må jeg ned og mine lidt. Det er jo det er kun 32, jeg får der jo. Så må jeg ned og lave noget mine noget iron indtil næste afsnit, så vi kan få det her gjort færdigt. Hvor fanden kom jeg til? Kom der til. Hvor fanden, jeg har meget mere iron. Bum, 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 bum. Tralalalalala. Så har vi ikke gennem mere. Nå. Jamen, Piers. Piers, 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 Piers. Så kan vi lige sætte nogle power rail i mellemtiden. Okay, altså vi skal have... Så sætter vi lige dem, der er lidt tættere på. Vi skal have en her. Og vi skal cirka have en... Ja, jeg tror. Skal vi cirka have en... Ja. Og en... Her. En... Ikus her. Det ser meget rigtigt ud. Så der. Åh, ikke der. Vi tager den der. Og en her. En cirkus her. Det ville da være meget pænt. Og så tager vi også en her. Og vi tager en på langsiden. Vi flytter sgu den der. Her. Bytter den der ud med sådan en der. Finder. Og så tager vi en her. Altså, jeg har jo den der maskine der, der kan lave powered whales. Men jeg tror ikke, det kommer til at fungere så godt, hvis jeg laver powered whales hele vejen igennem systemet. Jeg tror, det kommer til at gå en kende for stærkt. Det var utroligt, hvor dårligt jeg har været til at placere dem bare sådan cirka midt i. Cirka midt i det der. Det ser lidt bedre ud. Oh, det er den der, jeg skal finde. Og så... Så have en... Lad mig se... Kør rundt der, Andrea. Så får den lige fart på her. Kommer der. Og så skal vi... Vi kan smide en her. Så er vi da sikre på, at den får lidt fart på. Så kan vi smide en... Ja. Den kan vi sgu lige så godt smide. Vi sender den der så. Den der lidt. Symmetrisk ud. Så smækker vi lige en her for en sikkerheds skyld. Og så kan vi smække en her. Vi kan smække en her. Vi kan smække en. Altså vi har jo nok af dem. Sådan. Smækker vi jo en. Ja. Smækker vi en. Ja. Så kan vi smække en. Ja. Og en. Ja. Og en. Ja. Smækker vi en her for en sikkerheds skyld. Smækker en her. Jeg vil da lave lidt videre på den. Det er ikke meget. Fand mig ikke mange whales, jeg kommer til at mangle. Nå. Sæt vi en der. Sætter vi en. Der. Sætter en. Der. Sætter en her. En her.
vi to whales med. Ej, vi har en mere. Whee. Et skridt videre. Og der er ikke kommet mere iron. 5. Så kan du begynde at lave lidt flere. Jeg vil lige gøre her til som slut. Hup. Har vi da 16 mere, men altså. Der er stadig meget luft. Skal vi lige lægge de sidste her, så er det vist også det. Vi når i det der afsnit. Du skal så ikke connect der. L. Net. Nej, okay. Tak. Ja. Det gik så ikke. Så, men ja. Yeah. Så mange tak, fordi I gad at se med. Jeg håber, I har nyttet sig med. Jeg er i hvert fald nyt at lave det. Og så ses vi i næste afsnit, hvor vi får færdiggjort underetagen, i hvert fald, og påbegyndt overetagen af min fuldautomatiske wheat farm. Som vi desværre ikke blev kom så langt med i det her afsnit. Så vi ses bare talstærkt i næste afsnit, hvor vi regner med at få det resten gjort færdigt. Men indtil da.